Hej sammen og hjertelig velkommen til One Take Gear, programmet, hvor vi har 25 minutter til at give en masse nyheder fra ugen, der er gået inden for gearens verden. Er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig korrekt. Der er faktisk ikke super mange nyheder med den her gang. Nej. Og det er meget om et emne. Til gengæld er der ekstremt meget hardware med. Det er der lidt. Og der er også meget inden for det emne, vi skal snakke, vil jeg sige. Men ja, sådan er det så meget. De er flotte, er de ikke? Jeg har også... Vi er gået i det lyserøde tegn. Ja, det er det. Undskyld, kvarts. Det er ikke lyserødt, det er kvarts. Har kvarts den farve? Åbenbart. Den ved jeg faktisk ikke. Præcis, så er det jo, så kan du jo sagtens begå dig med det. Det er jo kvarts edition. Det er også det er jo the headset for eSport pros. Bestemt. Tror du i hvert fald på kassen? Med tilhørende katteøer. De er ikke tilhørende. Nej, de er ikke, men de passer, det ved jeg ikke. Ja. Det er sådan noget, man kan købe ved siden af. De kommer i sådan en kasse. Mm-hmm. Og det er noget med, at det faktisk startede som et passion project med hashtag Kitty Krakens. Det er jo sjovt, jo. Hvor det fik 10.000 likes. Ah, ja. Og nu rocker PewDiePie dem også, så nu har de meget medvind. Ja. Og sådan det. Ja, men der er nyheder. Det er der. Der er noget fra en koreansk virksomhed. Samsung. Ja. De har afholdt deres Unpacked event. Afpakket. Ja, der er masser af nyheder her, vi skal have pakket op for. Bestemt. Ja. Ja. Altså, der er nok ikke nogen tvivl om, at det største ved det, det har været den nye foldbare telefon. Ja. Ej, at forveksle med Apples foldbare tablet. Ikke foldes én gang. Det er jo en myte. Jeg er sikker på, at man gør. Skal vi prøve at folde den her? Jeg tror ikke, det er så svært igen. Men ja, det fik lidt ved. Men den er kan foldes, og det er meningen. Og det, har og vi det er også, meningen, skal kunne foldes. Det er meningen, skal kunne foldes. Og der har vi også kigget. Der har været nogle eksempler fra... Ja, det startede lidt ved CES. Jeg kan ikke huske, det var allerførste gang. Det var i hvert fald en af de første gange, der kom eksempler. Så havde... Var det Huawei, der også havde en demo? Ja, det er ikke meningen, og nu kommer Samsung. Og umiddelbart så virker det som det første sådan reelle produkt. Som så, virkelig kommer ud til masserne. Ja, det er det, og som rent faktisk er spændende. Men der er nok ingenting, der holder den rimelig meget tilbage i forhold til, at den skal komme ud til masserne. Den er ret dyr. Ja, altså lige nu har vi kun den amerikanske pris, men den amerikanske pris, den lyder på $1,980 som startpris. Det er ret vildt. Og Samsung er jo sådan nogle, der kan lide at lave sjov med, at Apple var vild nok at tage $1,000 for deres telefon. Og så nu tager de så bare to. Nu tager de jo bare to. Så ja, de dobbler down på bestævligt tales. Men den har nogle fint. Den har en 4,6 tommer skærm, når den ikke er foldet. Ja. Så kan du folde den ud, så bliver det til en 7,3 tommer skærm. Så det er jo sådan, det er jo sådan en mini tablet. Og det er jo meget smart. Og du kan have tre apps åbne på en gang og dit og dat. Og hvis du har ting åbne på den lille skærm, så kan du folde dem ud, så fortsætter du hvor du slap. App continuity. Og den har hele 512 GB lagerplads. Og 12 GB RAM, det er også tal. Samsung kan godt lide tal. De smider højere og højere tal på, også selvom det ikke altid giver lige meget mening. Og så er det sådan specielt gear, det som kører ind i hinanden, for at det skal kunne holde sig, man åbner og lukker så den. Så det er også meget smart. Men den åbner jo ligesom på, hvad kan man sige, på... Som en bog. Ja, som en bog. Så kom, du kigger på coveret af bogen, før på den lille skærm, så åbner du bogen, så er der indeni. Ja. Ja. Så der er sådan set, der er to skærme på. Ja. Så ja, men den ser, det er klart, jeg vil sige, det er klart det mest... Og seks kameraer. Seks kameraer, fordi hvorfor? Er det tre på bagsiden, og så er der to på indersiden, og så er der en på forsiden. Spændende. Men det er også, Samsung er gode til det der med bare sådan at bare gå all in, men ellers, jeg synes... Bare gør det for at gøre det. Bare gør det for at gøre det også, det der, vi skal bare så mange tal som muligt, og så høje tal som muligt på kassen. Så kører den. Men ja. Det er også noget, jeg faktisk kommer ind på lidt senere, fordi det har også været sådan lidt generelt problem med Samsung-telefoner i deres software. Mm-hmm. Hvor det er, at man måske har gjort ting bare for at gøre det, og så ikke nødvendigvis tænke, om det giver mening. Og kan du huske, var det Samsung Galaxy S3, hvor der var, at hver gang du trykkede på noget, så lavede sådan den der sådan... Blub, blub. Var det ikke flere telefoner efter det også? Blub, blub. Var det ikke bare den version af TouchWiz eller sådan noget? Jeg kan godt huske det, det var i hvert fald ikke, at jeg har haft en, men jeg har da hørt skrækhistorie om det. For helvede, hvor lyder det forfærdeligt. Vi har jo langt om længe lagt både TouchWiz og Samsung Experience i graven. Ja. Og længe leve One UI. One UI. Jeg synes stadig, det ville være at foretrække, hvis de bare brugte standard Android. Men, men jeg hører gode ting om det. Nu jeg heller ikke... Men der findes jo nærmest ikke standard Android mere. Selv Pixel-telefoner har lidt en
Google-specificering over sig. Ja, det er det. Men det er altid noget. Nu Samsung er blevet bedre. Det er altid noget. Men jeg kan godt lide tanken om, at de har taget sig sammen, og så har de lavet et UI, der er bedre, mere stilrent og ikke ligner dort. Helt sikkert. Og forhåbentlig også lidt mere snappy, end der har været tidligere. Ja. Det er også, jeg gentager bare, hvad jeg hører om Samsung-telefoner. Jeg har ikke ejet en. Jeg har en... Min første telefon var faktisk en Samsung. Men det var sådan en klap-op. Ja, så det var ikke smart. Det tæller ikke. Men ja, det er ellers har jeg ikke haft noget. Jeg har en S8 Plus. Så der er lige et par generationer bagud. Ja. Men jeg har ikke så godt. Skal du godt lide skærmen, ikke? Jo, skærmen er flot. De gode ser jo skærmen. Men softwaren. Altså, de har generelt altid været rigtig gode til at lave hardware. Det er mere... Softwaren kan ikke være softwaren, lidt. Softwaren, ja. Men det er det, jeg glæder mig til at... De er næsten lidt for gode til at lave hardware. De laver lidt for meget af det. Ja. Jeg glæder mig helt oprigtigt. Jeg glæder mig faktisk ret meget til at få fingrene på S10'eren. Bare fordi, at det virker som om, at de har lavet noget software, der rent faktisk er godt den her gang. Ja. Men var det så... Jeg hørte bare, at de var blevet bedre og bedre. Var det også ude i hampen med V9'eren? Eller var det ikke også... Hvor længe har de kørt med One UI? Jeg tror, de fleste... Der er One UI er helt nyt nu. Det er først den her... Ja, det er nu. Ja, okay. Du kan vist godt downloade den sådan i beta til 9'eren. Mm. Jeg ved ikke, om man kan downloade den til 8'eren. Det burde jeg faktisk undersøge. Men du ved, det er en ny ting nu her. Ja. En af de andre ting, der er ret fedt ved det, det er, at de har lavet sådan med, at du ved, på store skærme på et telefon, der har du generelt svært ved at nå ting op i toppen. Mm-hmm. Så i stedet for at have en masse ting til at stå op i toppen, så er det mere sådan overskrifter. Det er smart. Og for eksempel så står telefonbog. Og så efterhånden, som du scroller op og scroller ned af listen, så forsvinder toppendelen derop. Det er jo smart. Det har og så ligesom, det bliver erstattet af indhold. Det minder lidt virke, noget. Det kan virke som en gimmick, men det er ret smart. Men det virker lidt noget, Apple har lavet også, faktisk. Har de det? Der er lidt noget med sådan store overskrifter inde i apps, og så går de væk og sådan noget, men det... Okay. What can you do? Men det, hvis det virker, så virker det jo. Lad os gå videre til deres normale telefoner. Ja. Som er S10-linjen. Ja, yep, og hvor dem er der mange af. De har annonceret tre telefoner. Teknisk set fire, faktisk. Ja, det er rigtigt. Fire. ST. ST. Jeg kan se ikke engang. S10. S10E. Ja. S10 Plus. Og S10 5G. Bogstaver og tal. Ja, fordi 5G-netværket er jo på vej! Yeah. Ja. Og det er jo, nu er det jo kommet med kamerahul. Lidt ligesom, der er notch på den her. Det er det. Men så er der et lille hul det i stedet for. Det er deres hvor de har brugt en lasercutter til at skære det helt præcist i skærmen. Det er jo smart. Det er derfor, de kalder det, hvad det er skærm, de kalder skærmen. Jeg skrev det ned en før. En O-display, tror jeg. Ja, det er Infinity O-display. Så er det, der er jo et lille O i. Ja. Jeg går ud fra det, de kalder. Men ja, de har, ja, så er der sådan, i stedet for en notch, som folk bare afskyr. Så er det bare en punch hole i stedet det for. Det er det, så kan folk og det er okay. Ej, det er fint nok, jeg synes også. Jeg synes bare, folk må godt lige klappe hest med den der notch. Men jeg synes, det er flot nok, det de har lavet. Ja. Det må jeg sige. Og det har alle telefoner til fælles. De har også alle sammen fingeraftryksscanner bag skærmen. Og det er lidt anderledes, end som man kender det fra OnePlus 6T. Mm-hmm. I mit tilfælde. Fordi ved OnePlus 6T, der bruger den en OPSI-sensor, som betyder, at skærmen skal være tændt. Og det er også derfor, hvis man kigger godt efter, så kan man se, at der er sådan en grøn plet, der dukker op der bagved. Kan du se det? Jeg ser den. Det er ligesom for at hjælpe dig med at ligesom belyse fingeren, fordi der skal bruge lys for at kunne scanne dine fingre. Ah. Forskellen her er, at det bruger de en ultrasonisk føler i stedet for, som betyder, at skærmen behøver slet ikke være tændt, for at den kan scanne dine fingre. Og du, så det er lidt smart. Det er jo smart. Hvis du er i et mørkt lokale, så blænder skærmen der heller ikke eller noget af den stil. Det er faktisk også smart. Jeg kom lige til at tænke på, at jeg sagde faktisk lidt forkert. SE'eren, det er den lille, nej ikke, hvad hedder det? STE. STE. Den lille model af dem. Den har faktisk ikke, den har ikke bag skærmen, den sidder på siden. Ah. Så den fik jeg lige sagt noget før. Den er du ret, ja. De andre, bag skærmen. Retraction. Så det er meget fedt, og med den teknologi, jeg lige snakker om. Mm. Ja. Så og det, så er der også med på normale STE'er, der er der kun et kamera på fronten på S10 Plus, der er der et kamera og en dybdesensor. Ja. Så du kan lave de der selvportrætter med blurry background og det er lækkert. Shit. Jeg kan virkelig ikke finde ud af, om det er en god strategi, for det må kunne betale. De har lavet mange telefoner. Altså, Samsung laver mange telefoner om året, og det har gjort i rimelig lang tid. Så det må da kunne betale sig for dem på en eller anden måde, men det bliver lidt forvirrende i hvert fald, når de kommer alle sammen til et event. Så nu der er bare 6 telefoner på et event. Ja. Puha. Så det er meget vildt. Og de har jo også de har lagt lidt catch-up på nogle punkter, med at de har skulle indhente Honor, eller Huawei og OnePlus med fingeraftryksscanneren bag skærmen. Uh-huh. De har indhentet Huawei med, at der nu er oplader i selve telefonen, så du kan oplade andre trådløse enheder. Ja, det er rigtigt. Det var faktisk også, ja, det er da sjovt nok.
men du ved, så er de så også lidt på the forefront med kamerateknologien og den slags. Priser, ja, de er jo ikke billige. Vi har kun lige for indeværende skrivende stund, der har vi kun priserne på telefonsiden på 10'eren, 10E'eren og 10, eller S10 plus'eren. Okay? Ja. Vi starter den billige. Det er E'eren. 5.999 kroner for en gammel. Fuck, snakker. Galaxy S10e. Mm-hmm. 7.199 kroner for Samsung Galaxy S10. 20.999 for S10 Plus med 128 GB lagerplads. 9.699 kroner for S10 Plus med 512 GB lagerplads. Hvad må du for det? Dem, som meget gerne vil have meget musik på deres telefon. Der er det virkelig meget musik. Altså, du kan godt stramme igennem lidt i skyen. Det er ikke så svært at leve med 100, 128 GB på din telefon, det vil jeg altså sige. Altså, folk skal... Det må I selv om. Har du lyst til at betale så meget mere? Nej. Og er så der nogen, der har lyst 12.699 kroner for en Samsung Galaxy S10 Plus med 1 terabyte. 1 terabyte. Plus du kan sætte op til en halv terabyte ekstra i. Ja, så kan jeg have halvanden terabyte. Så du kommer ikke til at mangle, men det kan du egentlig også i alle de andre ting, jeg på. Du kan også smide den her. Ja, det kan du. Er det det, så, ja. Så er det så meget vigtigt at... Nej. Hvorfor betale så meget ekstra, når basislinjen er så høj? Men en anden ting, jeg egentlig også vil sige, var, jeg kan huske til det der til eventet, det var ligesom det store til sidst. De starter med at annoncere først den, der kan foldes, og de tre andre. Så til sidst, så smider de 5G'eren, som det var den, vi alle sammen har ventet på. Men vi ved ikke rigtig så meget om den. Og den kommer først, den kommer i andet kvartal i det her år. Det sjove var, jeg så en video fra den kære Marcus Brownlee. Ja. Som jeg lavede en video om, han må ikke engang røre ved den. Nej, det er det. Men jeg synes, det var bare, de fik det bare til at fremstå som, det er det, vi skal være rigtig spændte på, men... Den har 5G, det er da okay. Og så er der selvfølgelig også en ret vigtig ting, som jeg ved, at HA især har glædet sig til. Ja. Rigtig meget ved dem alle sammen. Mm-hmm. De har alle sammen Bixby. De har alle sammen Bixby. Det er lækkert. Du kunne mærke, hvor du var henne, på vej derhenne. Jeg anede det lidt. Ikke at jeg selv har... Jeg er meget misundelig, for jeg har jo ikke selv som Apple-bruger, har jeg jo ikke adgang til Bixby. Og det misunder jeg rigtig. Det har jeg heller ikke som OnePlus-bruger. Det er virkelig surt. Ja. Men det kan være, man skal, det kan være, man skal købe. Nå, det er også det. Nu kommer du... Ja, for vi skal også snart... Apropos det. Uha. Så det her med in-ear buds, det er jo en ret lækker ting. Ja, med sådan helt trådløs. Ja. Jeg tager lige det med ind. Det er okay. De har lavet det nye Samsung Galaxy Buds. Buds. Det var meget sjovt. Første gang, jeg synes, det er lidt sjovt navn, men jeg fulgte med i streamet, og hun sagde det på sådan en måde, hvor det lød, som hun sagde Buzz, eller sådan et eller andet. Buds. Ligesom Buzz Lightyear, eller sådan et eller andet. Det er også Men den koster 1199 kroner, op til 6 timers batterilevetid. Der er en lille boks med. Mm-hmm. En lille trådløs oplader, som kan give dig 1,7 timers brug efter 15 minutters opladning. Wow. Den har hurtig opladning. Og lidt ligesom AirPods, så forbinder den rigtig nemt, fordi du skal bare lige åbne den, og så popper det op på skærmen. Det er jo lækkert. Og så er de, er de billigere end AirPods. Så er de lidt billigere. Det var det, jeg lige skulle tjekke, for jeg kan ikke huske, hvad de koster. AirPods koster lidt under 1400 kroner. Og så kan man håbe på, at de også har bedre lydkvalitet end AirPods. Det er også det. Men AirPods virker vel egentlig til... Det kunne man, AirPods kan vel godt virke? Med ikke iPhone ting. Ja. Virker de ikke også bare som, så er det bare mini Bluetooth? Jo. Men det gør de her vel også så? Jo. Ja, måske. Men nok ikke med den samme smooth setup proces. Nok ikke. Så ja. Jeg synes de virker meget fede, og de er 30% mindre end den forrige generation. Jeg vidste faktisk ikke, de havde lavet nogen før. Så de er også samme koncept, hvor de er sådan to trådløse buds. Jeg synes, det er et sjovt navn, det er altså. Nå, lad os lige hurtigt rykke videre og lige hurtigt snakke om nogle wearables. Ja, og noget VR. Det har de jo også. Ja, de har jo deres Samsung Galaxy Watch Active. Det er jo lidt en ny udgave af den her faktisk, fordi jeg har deres Samsung Galaxy Sport. Mm-hmm. Det er lidt en ny udgave. Den mister den her kronen, der kan, eller fronten, der kan dreje. Den mister den. Mm-hmm. Til enkelt, så kommer det til at blive optaget af skærm. Og så, Det kunne jeg faktisk godt lide, den funktion, fordi det, ja, det, er både, det, ligner både allerede, det ligner lidt mere et normalt ur, modsat for eksempel Apple Watch. Og så er det sådan en måde, man ligesom kan få lidt funktionalitet ud af rammen på, men ja. Og så kan den måle blodtryk. Det kan den. Og ligesom, det er sjovt, det kan min faktisk ikke endnu, fordi det er ikke i Europa. Kan bestå i USA. Så hvis du bare skifter region på den til... Jamen, jeg er lidt i tvivl, hvordan det fungerer, for jeg synes bare, jeg har ingen idé om, hvorfor det ikke skulle, hvorfor de har valgt, det ikke virker i Europa, men ja, whatever. Det kommer måske også ikke, til Samsung. Det er sikkert en eller anden, at man ikke må for myndighederne, indtil det bliver godkendt. Ja, eller sådan det lyder også mærkeligt, ja. Så der er også kommet en ny tablet,
Og jeg vil også lige sige, at der er også, de har også det der lille ur, som kun er til fedt. Fedt, ja, så det er jo bare lige sådan en stribe. Som kun vejer de overvejer. Det skrev jeg lige i vores noter. Jeg synes, det var en rigtig sjov ting at sige. Det vejer det cirka det samme som de overvejer. Jeg tror, de varierer lidt i størrelse, men det fik hun sagt på scenen. Ja. Og så er der også, de har lanceret en ny tablet. Ja. Samsung Galaxy Tab S5e. Det strøg de også lidt hurtigt herover. Men det er jo en enkelt ting, jeg synes er meget sejt. Det er ligesom med Apple døde med, at du kan tage imod opkald på andre enheder. Ja. Det kan du også her. Det er lækkert. Det er faktisk, det er nogle, blandt andet de der features, der holder mig lidt fanget i det her økosystem. Jeg har det fint, men det er sgu meget lækkert. Samsung Gear VR. Mm-hmm. Det er ikke dødt endnu. Det kommer. Den nye telefon virker også med Gear VR headsetet, men der er ikke nogen planer om at lave noget nyt headset, ligesom det var tidligere. Så det er der stadigvæk. Jeg ved ikke rigtig. Men giver det mening at lave et nyt headset også, når det bare er en skal til telefonen? Men jeg har ikke set nogen bruge det. Jeg har ikke hørt om nogen, jeg kender, der har det. Jeg har prøvet det lidt herinde, og ellers så... Jeg springer lidt over nogle ting. Ja, det skal du have lov til. Vi tager lige en sidste kort nyhed, og det er, at hvis du lever i Australien og tænkt, jeg vil sgu da egentlig gerne have en emoji på min nummerplade. Så kan du få det. Så er der råd. Der er råd for det. det bliver snart tilladt i Queensland, Australia. Det er jo lækkert. Så hvis du har længere havde ønsket dig at kunne få en nummerplade, hvor du kunne få en solbrille-smiley på, eller hjerte som øjne-smiley. Okay, hvis du kunne vælge en smiley til din, hvad skulle det så være? Det skulle nok være. Det skulle lige så spørge om. Er der frit valg? Alle emojis? Alle emojis. Så skal det være poop-emojien. Hvad for min? Poop-emoji. Ah. Nej, eller chokoladeis. Der chokolademus. Der spiller. så det er lækkert. Jeg tror bare, det skal være noget, der er grad af glæde. Jamen det er det, men man kan også få en fuckfinger. Det bliver jo også det til... Det kunne også være bare være eggplant. Kan man få to? Eller er det kun én? Jeg tror kun det er én. Fordi så skulle det være eggplant, og det med vand. Nej, det er ikke blevet for meget. Eller færsk, det er også sjovt. Ja, så okay. Det er jo lækkert. Hardware. Vi har masser at snakke om, nemlig. Obviously. Ja, den her. Lad os starte med den her. Det er en computer. Det er den nemlig. Og det er en computer fra Razer. Jeg har tidligere anmeldt 15-tommeren. Det kan I finde anmeldelse inde på Pixel TV. Mm-hmm. Hvis I ser indslaget herinde på Pixel TV, så kan I også lægge et link i beskrivelsen til det indslag. Ja. Yeah. Også på YouTube. Men det her det er jo deres Razer Blade Stealth 13. Hvis vi lige hurtigt snakker stats. Quad-core 8. generations i7-8565U processor. Op til 4,6 GHz. Ja, så. Og med fire kerner. En 13,3 tommer Full HD mat skærm med en tynd bezel. I hvert fald i siderne. Ikke så meget bunden. I bunden er den ret bæk, men ja. Andre steder ser den meget godt ud. Den har et GeForce MX 150 grafikkort. Ja. Og 16 GB RAM. Minecraft 4K. Op til 11 timers batterilevetid, ifølge dem selv. Og så har den selvfølgelig også Chroma-lys i tastaturet. Det er jo det, man betaler for. Nogle af de primære ting, som jeg synes er rigtig lækkert ved Razers bærbare, det er, at deres byggekvalitet er sublim. Ja. Jeg plejer at lave sammenligning og sige, at det er ligesom MacBook, men med gaming-komponenter ind i. Men jeg skulle lige have sige, for det er lige før, jeg nu vil sige, Microsoft er også kommet meget godt med deres computer og sådan noget. Så de vil nærmest... Jeg vil sige, at Razer og Microsoft selv, de vil klart de bedste sådan, i forhold til den kasse, man putter alle processerne ind i. Så trackpadden er super. Højtalerne spiller ganske udmærket. Fornuftigt. Og skærmen er generelt ret lækker. Og så kan den faktisk også fint spille spil sådan død på. On the down low. Minecraft 4K? Jeg ved ikke lige med 4K. Hvis du nu satte den, ja, den har jo ingen 4K-skærm, hvis du satte den ud til en anden. Tror du ikke, jamen, så skal du finde en skærm, du kan sætte til med USB Type-C. Det findes. Ej, du kan også få USB Type-C til HDMI. Ellers så faktisk, hvis du gerne vil game på den, så kan du altså bare købe en Razer Core, som er det her eksterne grafikkort. Ja. Hvor du så ligesom kan sætte skærm til og netværk og USB billig. Og alt sådan noget. Den er ikke billig. Computeren her er heller ikke billig. Den koster 1.819,99 euro, eller lige knap 13.600 kroner. Så jeg er tilbøjelig til at sige, at hvis man er value driven, så det er ikke den bedste bærbar, fordi du betaler meget for, at den er lavet af anodized aluminium. Men samtidig vil jeg også sige, jeg ved ikke hvor mange, jeg synes ikke man ser så mange computere, som trods alt kan spille lidt, men som kommer i sådan en lækker tynd pakke også. Præcis, den er man kan sige, hvis du er typen der, som laver andet end at game på den. Hvis du skal have en studiebearbejder, hvad ved jeg, skal have den med rundt og skrive, også bruge den til at skrive noter på og sådan noget.
Så er den jo meget fed. Og så er det også fedt, at den har Windows Hello. Ja, du kan bare kigge på den og sige hallo. Hallo. Close up. Ja, det er fordi, den kan genkende dit ansigt, når du slår sådan op, i stedet for at tage skuerne. Ja, du behøver ikke at råbe. Men du ved, hvis man gerne vil have noget, der har lidt mere gaming-ydelse, så kan man jo vælge at købe... Jeg var nemlig inde på LKN's hjemmeside, for at se, de prøver at sammenligne og se inden for det her prisniveau, hvad kan man ellers få. For 13.999 ved skrivende stund, der kan du få en Lenovo Legion Y530 15,6 tommer, som er større, og med et bedre grafikkort. Måske faktisk en lille smule dårligere CPU. Og nogenlunde samme CPU, også samme mængde RAM og alt sådan noget, og mere, meget mere lagerplads for de penge. Ja, men det er så med sin en lidt mindre pakke. Jeg er svært at se, hvor tynd den er egentlig. Det er på typisk med den, jeg normalt bruger. Det er den, jeg normalt har herinde. Nå, ja, okay, fair nok. Det er ikke så slemt. Og den har også en ganske udmærket byggekvalitet. Det er noget mere plastik, men det er heller ikke dårligt. Jeg tror stadig, jeg vil vælge sådan en Razer Fitter her, fordi den er sgu... Den er nemmere at have med rundt, men det er jo, hvad man er til. Du kan også vælge at kaste 12.999 efter sådan en som den her, som er en Microsoft Surface Pro. Den kan du få med 256 GB lagerplads, ligesom den her. Sort, og også nogenlunde samme CPU. Til gengæld er ikke noget dedikeret grafikkort, men til gengæld er den lidt mindre. Hvor meget er det så keyboardet koster til gengæld? For det tænker jeg, det er jo også lidt must. Det er faktisk et mægtigt godt spørgsmål. 1000 kroner? 1000? Hvad forsker vi lige så? Du kan i hvert fald få et til 919 kroner. Så det, ja, så bliver måske det er den dyre, der kun er med det der Alcantara-stof. Har de også det? Ja, ja, okay. Det koster 1399. Ja, det, det skal man selvfølgelig også have i tankerne. Ja. Men du kan jo også få en noget billigere udgave af dem. Ja, det er faktisk sjovt at købe sådan en heftig spækket computer, men ikke have noget keyboard til den. Det er lidt specielt. Du kan få den til 10.599 med en i5. Okay. Ja. Videre. Vi har kun 3 minutter tilbage, og vi når det på ingen måde. Og sådan er det. Razer Basilisk Mus. Du er den her. Lad os starte med den. Den sidder jeg med. Det er fordi, der er kommet en masse quartz udgaver af Razers produkter. Og de har været så søde og lige at låne os dem alle sammen. Det er meget så vi lige hurtigt kan lave en lille gennemgang af det. Razer Basilisk, det er jo deres mus. Den har sådan en lille smart... Ja, sådan en. Og man kan faktisk pille, den af. Du kan pille den af, du kan skifte den ud med... Så du, lidt ligesom på deres... ligesom på Elite-controlleren til jeg Xbox. Jeg trykker på alle mulige ting på min computer. Og også på deres turneringscontroller, der kan også stå med paddles, så du kan customize ting til at gøre ting. Og en meget lækker ting er, at jeg kan godt lide det der, at man kan... Du kan bestemme modstanden. Det har jeg ikke set før. Jeg har ikke set det på den her måde. På modstanden på scroll-wheelet. Jeg tror, jeg har set det på en enkelt sådan office eller kontormus fra Logitech af. Jamen, jeg har også en fra Logitech. Der kan du godt ændre det, men det er sådan inde i... Eller den kan sådan skifte frem og tilbage. Det er mere sådan, det er to stand. Enten så klikker den, eller så klikker den slet ikke. Men her der kan du vælge meget, meget fint. Enten den skal være helt smooth, eller ja, whatever. Det synes jeg, nej, Thomas Benz ringer. Jeg er ked. Nå, lad os gå hurtigt videre til headsetet. Som er det sidder også lige her. Kraken. Ørerne følger ikke med, Eric. Desværre. Det koster omkring 600 kroner. Den her koster omkring 520 kroner. Og jeg skal... Ej, det klør jeg godt. Og de skal også meget god. Det er ikke noget, det er ren analog, så der er ikke noget USB med, så du kan ikke, der er ikke lys i eller noget som helst fancy. Nej, og det kan jeg faktisk godt. Især når man har dem i sådan en smæk og lækker farve som den her. Next up, det er controlleren. Ja, til PlayStation. Ja, jeg har jo faktisk en Ultimate Edition derhjemme, som jeg er ret glad for. Den har lidt mere lys, og du kan udskifte forskellige dele. Det kan du ikke med den her, men den er også stadig trådløs over til PlayStation og PC. Ja. Yeah. Og den er ret lækker. Og den har ekstra knapper. Den har ekstra knapper, som du kan binde til, hvad du har lyst til. Det er rigtig, rigtig sej. Den er faktisk meget lækker. Jeg har længe tænkt på, at jeg gerne vil købe en lidt bedre kvalitet, lidt dyrere PlayStation-controller, især når man spiller meget. Det eneste, jeg har lidt ondt i røven over, er, at den har det her Xbox-layout, men jeg kan sagtens spille med det. Jeg synes bare, jeg foretrækker bare at have det, som PlayStation altid har gjort det. Den findes jo også i sort. Det gør den jo. Som jeg så ser sådan her ud. Og det er det. Vi har faktisk været i den situation. Det er fordi, du slog lige sådan en bøv, så lød som ingenting. Vi har været i den situation, at vi har manglet nogle PlayStation-controller, fordi at, der er nogen, der kommer til at ødelægge ting ind hos os. Uha.
Det er slet ikke Thomas Vance. Men så nu er Razer, de har været så søde, og de sender os to af dem her, som vi kan bruge. Så dem kommer jeg til at se os bruge på vores livestreams. Det er sgu meget pænt. Fremover. Det er lidt super, ikke for lov til at beholde den her til gengæld, men ja. Så har vi en main til hinanden for. Det er fø... Oh, nej, når vi det ikke? Skal man... Det her over. Ja. Jeg var helt i blind. Ja, jeg tør, og så alligevel. Ah! Fik jeg udlagt noget? Ja. Åh, den er helt i stykker nu! Sådan er. Lækkert. Men ja. Men den føles... Ikke at jeg har lyst til at teste, men det føles, som den godt kan tage nogle tæv, den her controller. Ja. Så ja, det kan være, den holder lidt længere. Okay, så er der så tastaturet her. Den gider jeg altså ikke om, hvorfor. Nej, men kan I forestille jer, at det er lyserødt? Jeg har faktisk jeg har brugt den almindelige udgave af den. Det er den, der hedder Razer Huntsman, det her. Den har jo de her Opto Mechanical Gaming Keyboard Switches. Ja. Yeah. Så der er det, den sådan, i stedet for at trykke på en mechanisk switch, så er det lysen afbryder. Og det er sgu meget klart. Jeg synes faktisk, jeg er stadig ikke så meget til mekanisk tastatur, men jeg synes Razer er måske... Ja, der er så lige en enkelt ting, vi lige skal have undersøgt. Jeg synes Razer føles rimelig godt. Det er faktisk også en ting, vi har snakket om, det her med... Vi snakkede om det før, vi startede med optagelsen. Tastatur layout. Mm. Og det undrer mig faktisk, at jeg har tjekket ind på hjemmesiden, og man kan åbenbart kun få den her med amerikansk layout. Også hvis man køber den på den danske side. Ja. Og der står også fremme også der. Jeg skal lige have bekræftet, at det kan passe. Det er umiddelbart, det virker som om, man kun kan få den her som amerikansk layout. Så du skal, frem du vil have den i den her farve. Ja, så du skal virkelig ville det. men vi snakker faktisk om det her med, at det irriterende er det der med, at der er så mange, der putter sådan, laver et nordisk layout, i stedet for at lave et dansk layout. Ja. Som for eksempel ligesom den bærbar, jeg har her. Den er jo ikke billig, men den er billig nok til, de gad ikke. Hvor der er det, de gad, så står der O på den der, og så står der sådan O med umlaut, og Y og E på en, og E og Ø på den anden, og sådan, du ved, der er ikke det rigtige danske layout på. Der er et nordisk layout på. Men det er bare, jeg kan slet ikke... Det er sådan, de fleste tastaturer gør, undtagen Apple nærmest. Ja, det er det, fordi jeg kan ikke huske det eneste eksempel andet end Apple, som har skrevet det, men som laver, ja, et dansk E, det rigtige sted, ikke som de der dumme nordmænd gør. Den her, ja. Er øget... er det ikke rigtigt? Jo. Kontrolleren den koster 1119 kroner, eller mm-hmm. 1200 kroner, 1100 kroner. Den her, den er også, ja, den er også lidt pjattet med faktisk generelt, fordi jeg kan godt lide det der med at have et sted, der lige hænge headsetet på. Ja, det er sgu meget smart. Og også du ved, USB-portet, hvis computeren ja, står nedunder. Den er jo funktionel, den er og ikke komplet. Og så er der lys i. Men til gengæld, så synes jeg også, at den måske er en lille smule dyr til 559 kroner. Hmm. Så det skal vi da også lige have ud. Det skal vi da. Skal vi lige sætte, så kan vi lige prøve den. Take it off for at spin. Live unboxing. Det er det i hvert fald. Live on tape. Ja. Kom herover. Bum. Ej, jeg kan rigtig se den, kan I? Så det er flot, og så kan man lade sine ting op her. Oh, kan man sætte den i sådan... Nej, så er det en evighedsloop, så du sætter den i her. Så lader den sig selv op. Nej, det er ikke sådan, det virker. Sikker? Skal vi ikke lige putte noget lys i stedet? Okay, for? Vi kan godt sætte noget lys i. Det ville ikke være vildt, hvis den bare tændte, når man gjorde det. Ej, hvor den flot og fin. 2,1? 2,1? Det viser jeg faktisk ikke. Nå, angiveligt, så er det kun en USB 2-hub. Jeg havde faktisk lidt håbet på, at det ville være USB 3. Jeg vil sætte det. Præcis. Hvor kom kassen ind? Nå, den sætter jeg herovre. Skal vi pakke ned igen, eller skal vi... Nej, der er bare, jeg var bare ikke simpelthen stod med på kassen. Nå. Det. Nej, der står USB 3 på den. Det var bare inde i Windows, stod måske der... Måske er det Razer, der har kun har USB 2. Nå, lad os lige snakke om de sidste to produkter. Den ene, det er den største af dem. Det er en musmåtte. Det er lækkert. Jeg kan godt lide den lille detalje med, at selv klistermærker, der er med produkterne, er også lysrøde. Det er sådan nogle små detaljer, jeg er fan af. Men det er lækkert, jo. Så var den. Ej, der skal, ej, hvor du rammer. Der skal strøm i skidt møget. Kan man ikke... Det er fordi, jeg vil gerne, jeg vil gerne gemme plastikken. Okay, nu bryder jeg den altså. Nej, kan man ikke. Det er ikke bare nemmere først. Kom så! Bum.
Ej, og den er stor og flot, og der er lys i lort. Og den er fleksibel. Det er jo lækkert. Den er fanspans. Ja. Den er vi glade for. Men det er så egentlig de her, man kan bruge til hele prøvebrødet. Det er meget smart. Det er sjovt, der er jo faktisk ikke super meget, der er lysrødt ved den her. Det er jo mest bare den her del. Den her lille blok. Og så kablet. Er det sådan en, hvor man kan... Er der en rigtig vej at vinde? Ja, det må du være, hvis der står Razer. Eller hvad? Ja. Ja, for der står Razer her. Okay. Men det var der stod på begge sider. Ja, som jeg. Man kunne næsten ikke høre det, men det var lige... Nej. Det var lige der. Den kan du få. Til mig? Og så den aller sidste ting. Det er jo så deres mikrofon til streaming. Som også er i lysrød, sjovt nok. Så må der være et tema. Det er jo lækkert. Det ligner sådan en Alexa lidt. Det gør det faktisk lidt. Og så følger der også noget med til den hernede. Hallo. Sådan en lille bordstander, for eksempel. Ja. Så du lige skal... Nå, der skal noget på. Ja, jeg vil så give det med min, for der sidder sådan nogle stik. Nogle indgange nede i bunden, som... Ja, fordi der sidder med en micro-USB-port og en hovedtelefon-port, så du også kan lytte til dig selv uden delay. Fordi hvis du hører det igennem computeren, så er der jo været delay på. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Det skal meget lækkert. Det er flot. Så ja, skal vi lige lynhurtigt løbe igennem kommentarerne? Ja. Brugaktivitet. The White Fang, han skriver, jeg synes, det virker som en ganske færre beslutning af Deadmau5 om at forlade platform efter hans uheld. Håber dog, han fortsætter på et andet medie. Det var vores reference til sidste uge. Ja. Hvor vi snakker om, at Deadmau5 han er smuttet fra Twitch efter et lille uheldig udtalelse. Han sagde et lille fyrord, men ja. Og han fik en hård. Ja. Hey, middag, upsie. Der fik han en der blev han bandet i 30 dage, og så sagde han det var det. Gider ikke. Så gider jeg ikke mere. Nu gider jeg ikke mere. Pumba skriver Super One Take, Twitch Plays Super Mario, eller Twitch Plays XCOM Enemy Unknown. Jeg tror det er et forslag til hvad man kunne lave Twitch Plays. Ja. XCOM Enemy Unknown kunne godt fungere, for det var også et det er faktisk de samme, der laver Civilization, som er det, jeg forestår, der hedder Firaxis. Og så er han også... Turbaseret, så det er godt. Han er også fan af at flytte kontrollen over, hvordan FN-knappen normalt er. Nå, han er fan af det, vi ikke er fan af. Ja. Fordi han skriver, at så det virkelig lækkert, hvis man arbejder i Excel. Så køber man ikke en gaming-bærbar. Du har mange Excel-apps åbent på en gang. Okay. Jonas Bjørn skriver, godt program, drenge, som altid. Tak. Jeg bifælder crossplay mellem de forskellige konsoller til dels PC. For eksempel har vi en del børn i familien, som spiller Fortnite. Problemet er bare, at de alle forskellige platformer, så det er super fedt at se, at de kan spille på trods af det. Enig. Bestemt. Super pænt. Apple tastatur, hvis de havde dansk layout, kunne jeg godt overveje det. Dog bruger jeg ikke min Mac så meget, siden jeg byggede min gamer-PC. Hmm. Twitch Plays minder mig om en hjemmeside, en kammerat, jeg fandt en gang, hvor der hjemmesiden var en café i Finland, tror jeg. Hvor de gav besøgende på siden lov til at styre højden på stole og borde. Skru op og ned for lys og musiklokalet, kan huske en specifik situation, hvor der sad en mand og læste en bog. Han sad malet på stolen og lænede sig ind til bordet. Vi havde en test med at køre stolen op og ned, og bordet op og ned generelt, bare for at genere ham mest muligt. Det lyder... Den kunne jeg godt tænke mig at finde den side. Jeg ved ikke, om jeg ville gide at tage ind på den café der. Som PC-bruger kan jeg godt se, at der er nogle gode og nogle dårlige ting ved at matche folk på tværs af platformen. Dog vil jeg gerne se mere åbent online på tværs af forskellige platformer. Mathias, der hater. Også mig. Enig. Vi har stadig vores konkurrence, den når vi ikke at slutte i dag, på et Apex M750. Med nordisk layout. Med nordisk layout, det er nemlig rigtigt. For vores gode venner hos danske SteelSeries, det er jo selvfølgelig vigtigt at sige, at de er danske. De er danske. Det er sjovt, det er faktisk sjovt, at alle mennesker, så laver de ikke et rigtigt et dansk layout. Ja. Men sådan er det jo. Og et billede på boksen er med et amerikansk layout. Det er faktisk også lidt. Puha. Puha. Ej, det er sgu fint. Du kan stadig vente. Du skal bare skrive en relevant kommentar ned under programmet, og du kan deltage under det her program og de sidste to programmer. Så ja, og du skal bare skrive din kommentar inden mandag kl. 12. Hvad mindre vi beslutter at forlænge konkurrencen endnu mere? Nu er det alvor. Så grib chancen. Ja. Det er sidste chance, du. Så er det altså sidste chance, du. Nu er det altså aller sidste chance. Hallo. Ja. Det er 99%, jeg ved ikke, hvad for en karakter det er. Hallo. Hallo. Er der nogen? Tritula tullahut. Nu er spillet slut. Ja, det var godt. Dermed er programmet slut on that bombshell. Ja, tak.
Det blev lidt hektisk her til sidst. Hvor meget vi lige gået over tid? Alt for meget. Alt for meget. Tak fordi I gad at se med, og husk som altid at se med igen næste gang. Se det på YouTube, giv det et subscribe, et like og alt det der. Lyt til vores podcast.